Det er cirka her, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu en video. det er onsdag, og jeg har faktisk mere eller mindre lidt tænkt på, om jeg skulle ikke gøre onsdag til Overwatch onsdag. Og det kommer så sådan set af flere omgange, fordi Overwatch er blevet, eller har i lang tid været et populært spil. Og har i lang tid også været noget, jeg gerne ville prøve. Og jeg har så valgt at kaste mod i det, og som I kan se, så er jeg allerede kommet i level 25 heroppe. Men jeg gør det altså mest i quick plays. Og jeg er ikke nogen super pro-spiller inden for Overwatch. Jeg gør mig en lille smule i det omfang, jeg sådan lige... Det er ligesom meget for ligesom lige at koble lidt af i forhold til Ark og sådan noget. Også for, at jeg ikke bare sidder og powerplay i Ark hele tiden. Så jeg har kastet min tid lidt over Overwatch, og jeg synes faktisk, det er et rigtig, rigtig fedt spil. Og jeg tænkte sådan lidt, jamen, hvorfor ikke udnytte det til at kunne lave nogle videoer med det, sådan set. Så det var lidt min plan, og min plan var lidt, at vi skulle op til nogle quick plays, hvor jeg redigerer det lidt, og jeg lægger lidt baggrundsmusik ind og sådan noget. For det redigeret lidt op på en nice måde og sådan noget. Naturligvis både med fails og med... med noget, hvad det hedder, med noget mega nice moves og sådan noget i, kan man sige, ikke? Altså nogle nice shots, ikke? Så det var lidt tanken, men hvis I har nogle andre planer og sådan noget, så lad mig høre det nede i kommentarerne, fordi det skal lige så meget ved jer, der også ligesom kommer lidt med lidt ting og sådan noget. Men der er også rigtig mange af jer, der har spurgt efter, jamen siger, vil du godt lave noget Overwatch? Så nu kommer det, peeps, og naturligvis, hvis I husker at smide nogle likes og komme nogle fede kommentarer, så kan vi sagtens gå ned til Overwatch onsdag. Og jeg har faktisk lagt et program ud til jer, hvordan og hvorledes jeg tænker, det skal være. Jeg tænker Ark mandag, tirsdag, og torsdag, fredag og lørdag. Og så tænker jeg Overwatch onsdag og Roblox om søndagen. Det er sådan lidt, jeg har fordelt det ud. Og vi har jo tre Ark-serier at køre på, og så måske have lidt andet content mix med ind over. Jeg tror, det er vejen frem, for at være helt ærlig. Så, men lad os starte quick play. Lad os komme i gang med at få fundet noget quick play her, sådan set. Jeg har ikke som sådan nogle main characters. Jeg kan godt lide at spille Hanzo, jeg kan godt lide at spille Genji. Og Pharah også. Hvis der er en character, jeg hader, så er det sådan som Tracer. Jeg synes, hun er mega træt at spille imod. Især hvis de kan finde ud af at spille hende, sådan set, kan man sige. Så, men lad os gå i gang, og lad os se, det er noget attack, vi skal i gang med. Så det er super, super nice. Jeg tror sgu, vi prøver at tage noget Hanzo, selvom der er, synes jeg skriver, der er for mange snipers nu. Så, jeg tænker måske lidt om, jeg skulle have noget webcam på, eller hvad jeg skal. Jeg ved det faktisk ikke helt. Det var lige præcis det her, jeg godt kunne finde på at skulle have webcam på. Men lad os nu se, hvordan det går uden webcam. Så kan det være, at jeg har webcam på næste gang. Det kan også godt være, at det er det, I gerne vil have. Det er også vigtigt for mig, at det er noget, I skriver ned i kommentaren og sådan noget. Nu. Så men, nu skal vi bare lige vente på at komme ud. Det går, at der er en masse tastaturlyde og sådan noget. Jeg skal nok forsøge og så vidt muligt at... Og ikke spamme tastaturet helt vildt. Jeg har jo en mekanisk tastatur, der altså desværre giver lidt lyd fra sig. Og sådan er det jo desværre. Fuck. Tilbage i spawn, mand. Tilbage i spawn. Nå, sådan. Det var okay, det der. Lad os lige få lagt den her turret dernede. Lad os få ham ned også. Hvor er han henne? Sådan. 5-player killstream. Sådan, mand. No. Okay, vi har soldier med. Okay, vi har soldier. Okay, der er noget. Der er noget liv herinde.
Der er en anden, læg dig ned. Der er en anden. Okay. Hvis jeg lige kan få lov til at komme op her. Så. Sådan. Kom nu, tag noget point dernede. Sådan. Jeg skal nok... Hold skændes det imens. Sådan. Okay. Da. Lad os bare sende den der igennem der. Det var ikke ligefrem det bedste sted at bruge ultimate, men sådan er det jo. Fjern, jeg skal prøve at se. Okay, nice. Locking down the objective. Rally to me. Okay. Det gik sgu. Det går okay i dag. Det må man sige. Sådan. Victory. Sådan. Peeps. Jeg fik ikke engang play of the game. Jeg fik ikke engang play of the game, man. What the fuck? Det gik da episk godt for mig. Gør det ikke det? Ja, det gik da 11 eliminations, man. 0 døde. Altså, what the fuck? Ja, okay. Og hvad så? Ja, tak. Mere. Kom. Ja, okay. Vi bliver som team. Fair nok. Vi kører bare på. Så, men i hvert fald, altså, det her, det er lidt basically det, jeg tænker i forhold til Overwatch som sådan. Men altså, jeg vil også rigtig gerne høre, hvad tænker I? Altså, er der noget særligt i gamle C og sådan noget? Altså, det kunne være super, super nice for mig at høre. Jamen, er der nogle helt, helt særlige ting, I så ligesom tænker, at vi skal have med i det? Er det nogle competitives og sådan noget? Jeg tænker også, vi skal have sådan en som min gode admin og moderator med. Som Anfilgius eksempelvis. Det er lidt det var lidt min plan også. Han er eller en insane højt level, og derfor kunne vi jo godt vælge at tage ham med os, også bare for at give det en anden form for dimension. Min plan var også lidt at se efter, om jeg ikke skulle spille det sammen med nogle af jer, men igen, det er lige så meget jer, der skal komme lidt med på banen og sige, vi tænker faktisk det her, og det tænker vi, det kunne være mega fedt, og sådan noget. Okay, vi venter på spillere. Læg dig ned. Okay. Not enough players, finding a new game. Sådan. Super, super nice. Jeg er ikke ret god til det her map her. Det er ikke sådan i særligt favoritter. Skal vi tage Genji? Vi kan godt tage Genji. Men okay, det er så skirmish igen. Så det er fair nok. Okay. Yes. Okay, kom så. Kom nu. Man. Come no, man.
jo en grund til, at vi er her. Kom nu. Kan ikke få lov til at komme her? Sådan her. Nej. Lad være med det der skidt der, sådan der. Go away, man. Der var en her. Much better. Okay. Kom så, Farrah. Så længe vi kan holde hende derinde. Okay, sådan. Så join game. Så er det vores tur. Så er det vores tur. Skal vi tage Farrah? Altså, hun er jo insanely ond herinde på. Lad os tage Farrah. Vi tager Farrah. Ja, vi tager kører Farrah. Det gør vi. Jeg ved godt, der er nogen, der tænker, der er nogle noob-karakterer, du tager, siger sådan noget. Men altså, jeg vælger bare dem, jeg sådan føler mig sådan nogenlunde sikker i, altså uden sådan, uden jeg siger, jeg er pro på nogen måde, det er jeg overhovedet ikke. Så jeg har gode dage, og så har jeg rigtig dårlige dage. Jeg har nogle dage, der jeg kan ikke ramme en fløjtende meter. For at være helt ærlig. Så, men sådan har vi det jo forhåbentlig alle sammen, kan man sige. Ja, ja, ja. Så. System check initiated. Men du er seriøs? I'm ready for action. Jamen, hej. Hello. My rip tire is charging. What's an attack commences in 30 seconds. Okay. Sure. Skal vi lige... Sådan. Jeg skulle undre mig, hvis der står nogen. Jeg tror, jeg har flere end der. Ja, læg mig nej. Gider du godt dø, hva'? Okay. Okay, slap af, mand. Slap da af. Lucky shot. Lucky shot. Så siger jeg ikke mere. Lucky shot, det er, hvad jeg siger. Okay. Fair nok. Lad os lige prøve at se her. Nej. Hvis der er en, jeg hader, mand, så er det Winston der. Gider du godt bare dø? Også dig. Dø nu bare med jer, altså. Okay, come on, Widowmaker. Huh.
Okay. Okay. Find that damn teleporter. Why the highlight stopped? Clock's ticking. Giver godt bare dø, hva'? Dø nu, man. Nej! Oh, god damn it, man. Altså. Øj, ja. Nå, lad os lige på sig. Okay. Ja, find deres teleporter, man. Okay, au. Godt se, altså jeg har gode dage, så jeg har mindre gode dage. Sådan er det jo bare, altså. Det er jo fair nok, altså. God damn it, man. My team needs me. Ja, det er godt. Det er godt. Kom så. Why are we stopped? Get the let out and move this payload. Tactical visor activated. Okay. Hej, kan jeg få lov til at komme her? Sådan der. Bum. Ja, okay, fedt. Lad os smadre den der. Soldier, kom ned med dig. Du skal ikke stå der. Ja, okay, så han sat den. God damn turret! Jeg har kun 6 eliminations alligevel. Dø nu. Læg dig ned, sagde jeg. Okay. Tak for det. Vi skal nu også se, hvor fanden de er her. Læg dig ned, sagde jeg. Sådan. Widowmay. Nej! Nå. Ja. Okay. Yes. God damn it, man. Altså. Enemy turret sighted. Og den læg dig ned. Nej, så står hun der. Så står Widowmaker. Hun står lige der, gør hun. Ej, jeg ser hende engang. Prøv at se, hun skal bruge en 4-5 skud til at lægge mig ned, ikke? Altså, hun rammer mig så ikke engang, men... God damn it, altså... Okay,
Okay, der er en hestepakke. Ja, jamen, I kan sgu da selv lede efter den der skide teleporter der også, altså. Jeg klarer mig altså bedst op for luften af. Sådan. Stærkt. Lyder det ikke som Soldier, der kommer løbende? Det synes jeg, det gør. Godt nok. Yes, yes. Lad os Nej! Goddammit! Han bliver så meget play of the game med den der skidt turret, der jeg ved det bare. Øj, mand. Nå. Det var noget utroligt. Altså man kan sige, jamen Tobi er super, super nice defense, men ham kan jeg slet ikke finde ud af at spille. Jeg kan slet ikke finde ud af, jamen jeg ved godt, at det burde være ret nemt med... Ej, nu har de også fået en fair, altså. Tak. Yes! Læg dig ned, mand! Goddammit, man, altså. Ja, ja. Fik mig, men jeg fik hende også. Det er det, der tæller. Det, der tæller. Skal bare ned, skal de. Åh, oh, nej. Så. Okay, out for hule hele. Nej. Nej, igen den der turret der. Defeat. Ja, ja, jeg vidste det. God damn it, man. Gud, man. Ja, ja. Jeg ser. Det var det, jeg sagde. Jeg vidste det. Vidste han blev play of the game, gør han. God damn it. Ej, man. Altså, hun er nice nok at have med. Det er jeg nødt til at sige. Hun fik så rimelig meget damage til mig, at sige. Det var meget. Det var nice. Vi er ikke færre næste gang. Ja, hun er altså... Jeg er ikke særlig stærk i hende, det er jeg nødt til at sige. God damn it, man. Okay. There's a new version of Overwatch available. Please exit and restart the game to update. Okay. Jamen, det lader til, at der er kommet en opdatering til Overwatch. Men jeg har faktisk bare tænkt mig mere eller mindre at udgive videoen her, som den sådan set er. Og så må I tage den, som den er, og så må I sige, jamen, det der, det vil vi gerne have, det vil vi ikke have, det sådan vil vi gerne have det, og bla bla bla. Altså, der er I sgu nødt til at hjælpe mig, peeps. Helt ærligt. Det vil jeg sætte stor, stor pris på. Og naturligvis, hvis I rigtig godt kunne lide den her video, så må I rigtig gerne smide nogle likes. Og tusind tak, fordi I så med. Og så håber jeg bare, at vi ses allerede i morgen. Der kommer nemlig Ark. Så vi ses. Hej.